Ej, startede jeg? Jeg tror, den er lidt for langt ned. Hey, mine to brødre har iPads. Den ene har iPad mini, og den anden har iPad. Det lød dumt. Men den ene har en iPad, og den anden har en iPad mini. De spiller noget, der hedder Clash of Clans. Det hedder Clash of Clans. Det er nogle af de spil, de spiller, og det larmer sindssygt meget. Så derfor har vi givet dem høretelefoner. Sådan nogle billige lån. Noget billige lort, vi bare har købt fra Kina af. Da jeg så prøvede at låne den, så lød det sådan her. Hvis jeg tager et andet stykke musik, som det her, så lød det sådan her i mine ører. Og det skulle gerne lyde sådan her. Så det var rigtig nogle lorte høretelefoner. Så vi gav de her høretelefoner til dem. Det hjalp sgu ikke særlig meget. Fordi nu lyder det sådan her. Det gjorde det sgu ikke meget bedre. Jeg ved ikke, om man skal høre på det her. Eller på det her. Kan I godt høre min bror spille guitar her? Jeg kan vide, om man kan høre det. Det spiller lidt forkert. Jeg skal lige vise jer. Det her, det ser altså rigtig godt ud. Så er vi tilbage her. Det lyder bare ikke særlig godt, når de bare sidder og nødder sådan. Hvad laver du? Ja, ikke noget. Nå, kan du ikke afslutte videoen? Jo. Jo. Farvel!